Med det her integrerede køle-fryseskab får du en rummelig og ikke mindst energivenligt skab til familien på ca. 3-4 personer. Modellen her har en praktisk indretning med 5 hylder og en stor grøntsagsskuffe i køledelen. I frysedelen får du 2 store fryseskuffer og en mindre bakke, som især kan bruges til isterninger og lignende. Det kan være meget tidskrævende og kedsommeligt at skulle bruge en dag på at afrime fryseren. Og hvorfor så egentlig ikke bare lade helt være? Med den her model skal du slet ikke tænke på den slags, da modellen er udstyret med no frost, hvilket betyder, at den konstant modarbejder eventuelle rim og frostdannelser. Og vil du gerne kunne regne med, at dine madvarer får den helt rette opbevaring, så kan du glæde dig over den elektroniske temperaturstyring, der giver dig den mulighed for at kontrollere temperaturen helt præcist. Samtidig med det, så giver den ventilerede køling en jævn temperatur på alle skabets hylder, så du skal ikke tænke over, hvor du placerer din mad. Med skuffens glideskinne og softclose i lågen er der taget særlig højde for skabets komfort, hvilket du kan glæde dig meget over i din hverdag.